Godmorgen, så er det fredag, og jeg er her igen hernede, hvor Flixbussen går. Nyborg, by morning, der er ikke ret mange mennesker. Men her er dejligt, og jeg skal til København, og jeg glæder mig for vildt til at komme ind og give den gas igen. Det bliver en god dag, og husk nu, at det i dag er fredag, og rigtig mange af jer skal på fredagsbar. Det er jo blevet sådan en tradition. Jeg hørte det. Jeg var inde på kontor forleden, så står de der og siger, nå, men jeg går til fredagsbar. Wow. Er det noget, man går til? Tænkte jeg. Det, nå ja. Så mødte jeg jo Morten Sørensen her for i nogle dage siden, i mandags faktisk, hvor jeg inde og besøge ham. Morten fra Ish alkoholfrie drikke. Jeg smager det ikke selv. Fordi som gammel topalkoholiker, så er den der adfærd om at drikke en drink, der smager af gin tonic, eller hvad det nu hedder, gin haas, eller hvad det er, det kan godt manipulere med hjernen, venner. Så derfor så anbefaler jeg varmt, at man drikker Ish på en fredagsbar. Fordi det smager godt, siger Morten, og han har fået ufattelig mange priser på det. Han har fået investeringer. Han er 180 millioner kroner hver i dag, og var i Løvens Hule i 2018, og blev afvist af Jakob Risgaard og Jesper Buch. Nu er jeg glad for, at jeg skal samarbejde med Morten. Heidi Werner og jeg, vi skal samarbejde med Morten om at lave fantastiske events uden alkohol. Men som sagt, jeg drikker det ikke, fordi jeg er nu den jeg nu er, men jeg kan varmt anbefale til alle, der ikke er kommet så langt ud, som jeg var, til at drikke det der. Det er jo fantastisk at have den mulighed. I stedet for, at man skal blive sløv på fredagsbar og køre spirituskørsel hjem, miste kørekort, som jeg gjorde. Alt det der show, der hænger ved. Og så den der lidt trætte hængefasson hjem til fredag aften med konen og børnene, eller manden og børnene. Så ja, det var bare lige sådan en lille fredagsbar snak her fra mig. Jeg tager Flixbussen om lidt, og så lander jeg i København kl. 8.30 og har nogle fantastiske timer med mine ørne. Og der kan jeg altså kun sige, det her, det virker sindssygt. God dag alle sammen. Ses.